Forestil dig et verden, hvor du og dine kære bliver budt velkommen af dem, der bor der. Hvor gæstfriheden er så hjælpsom og hjertelig, at den er til at føle på. Du er i en charmerende og velholdt købstad. En havneby. En egn mellem to fjorde, der vender sit venlige og nysgerrige ansigt ud mod kysterne og den store verden. Som i utallige generationer har præget livet til lands og til vands. Du er netop her, fordi du elsker den maritime stemning og den umiddelbare adgang til den uspolerede natur. Det har inspireret berømte kunstnere og kreative sjæle til at udtrykke sig både før og nu. Du bemærker det overalt. Her er højt til loftet. Luften, vandet og jorden er så ren, at du smager forskellen i de lokalt producerede fødevarer. Sågar en gastronomisk klasse, der er en omvej værd at rejse efter. Og du er inviteret med. Det er bare at glæde sig. Dem, der bor her, arrangerer festivals, fiske-, cykel- og vandreture og guider gerne i vikingernes fodspor. Du mærker det med det samme, at her er trygt og godt at være. Skuldrene falder ned, og livsenergien ruller igennem kroppen. Det gode liv er værd at leve lige her og lige nu, hvor du befinder dig på dit yndlingssted, Kærteminde, haven ved havet.